Er matematik racistisk? Lige nu er en identitetspolitisk krig ved at udspille sig i Vesten. På amerikanske universiteter får sorte studerende, der er mindre fagligt kvalificerede end andre ansøgere, lov til at springe foran i køen til studiepladserne på grund af deres hudfarve. Og når en musiker som Justin Bieber får lavet dreadlocks, så bliver han lagt for had, fordi han bliver beskyldt for at have begået et racistisk tyveri af sorte menneskers kultur. This entire country is racist. Math is racist. Og hvis man nu ikke troede, at det kunne blive værre, så kan jeg berolige med, at selveste matematikken nu også er blevet sendt på anklagebænken med beskyldninger om at være racistisk. Det her påfund udspringer af, at afroamerikanske studerende i gennemsnit klarer sig dårligere til matematikprøver end andre befolkningsgrupper. Og da matematiske færdigheder vægtes højt som adgangsbillet til universitetet, så beskyldes et fokus på facitorienteret matematik at holde racemæssige uligheder i hævd, hvilket derfor skal bekæmpes med equitable math-initiativer. De her initiativer går ud på, at man enten dropper at teste elevernes matematiske færdigheder, eller man sågar helt dropper ideen om korrekt matematik, så vi ikke længere kan se de her uligheder i matematiske kundskaber mellem forskellige befolkningsgrupper. Og selvom det her lyder grotesk idiotisk, så har mange af de her initiativer faktisk opnået hovedrystende bred opbakning rundt omkring i USA. I Oregons undervisningsministerium, der har man allerede taget de her initiativer i brug. Og i USA's største stat, Californien, der bruger man også principperne i flere skoledistrikter. Og selv Bill Gates, der er alle personer, burde købe ind på ideen om korrekt matematik. Han har også støttet det her identitetspolitiske tosseri med $1 million gennem hans velgørenhedsfond. Der må ikke herske tvivl om, at vi som samfund skal gøre vores absolut bedste for, at alle borgere, uanset deres baggrund, deres sociale ophav eller deres hudfarve, har muligheden for at udfylde deres potentiale. Men vi kommer altså ikke til at gøre nogen en tjeneste ved at bukke nakken for de her virkelighedsfjerne venstreekstremister ved at udbrede faktaresistent pseudovidenskab. For hvis vi køber den her idé om, at matematik er racistisk, så kommer det til at få katastrofale konsekvenser. Ikke mindst for de befolkningsgrupper, der i forvejen er dårligt stillet. For korrekt matematik er selvfølgelig afgørende for et hvert velfungerende samfund. Uden korrekt matematik, så ville vi hverken kunne bygge huse, veje eller broer. Innovative nyskabelser som smartphones, computere eller sociale medier, de vil ikke eksistere, og vores velstandsniveau generelt vil blive bumpet tilbage til stenalderen. Vi vil ikke kunne udvikle ny medicin, vores fødevareproduktion vil bryde sammen, og folk vil begynde at sulte i gaderne hurtigere end Folkedomstolens vagte venstreorienterede kunne nå fremsætte nye, latterlige racismeanklager. Den her latterlige sag om racistisk matematik, det er et godt eksempel på, hvorfor vi bliver nødt til at stoppe den her identitetspolitiske infektion, der er ved at slå rødder i vores samfund. For hvis den venstreekstreme wokeness får lov til at forpeste vores kultur, så kollapser de oplysningsidealer, der udgør ryggraden i vores civilisation.